studietur. Nej, hvad sker der her? When will you realize Vienna waits for you? Hvis ikke man fanger den første gang, så bliver den kørt ned i sådan en stor makuleringsmaskine og bliver den spist. Hvorfor den mørke ni? Hvor skal vi på? Det er bare til 19. Du kan købe morter og riskoger og nudler og ris. That's it. Og kinesisk øl og soja. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. I feel it. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. I feel it. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Ja, jeg er på vej hen. Vi er på vej til at spise aftensmad. Første dag i Wien. Ja. Og vi skal have sushi. Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen bagefter? Hvor skal vi hen? Kan du ikke fortælle os det? Hvor vi skal? Skal vi en jazzklub bagefter? Ja. Det tror jeg også, det gør. Det er sådan, at vi skal ind og høre en meget kendt altsaxofonist, som jeg ikke ved, hvad hedder. Brasiliansk altsaxofonist. Og han vil nok gå. Jeg glæder mig fucking meget, det gør jeg virkelig.
cause I got a feeling. Jeg har ikke brug for en læge til at fortælle mig, jeg har det okay. Jeg har det meget mere end OK. Hvis du ser mig, så vil du forstå. Jeg har det luksus. Hey. Jeg har det luksus. Jeg sagde hey. Jeg har det luksus. Ja. Jeg har det luksus. Luksus. Jeg har det luksus, ja. Langt over standard. Jonas for fan, jeg dør aldrig. Christopher Lambert. Luksus for evigt, luksus for altid. Jeg flipper skyg. For hatten sidder højt, men jeg er ikke høj i hatten. Når jeg foretrækker kaffen, så som graven fra latten. Ikke længere under dum, aldrig været under grund. 30 år til den trummerum. Tid til at trille trummerum. Bommel om, tænke over ting og for Jan, hvor er vi lige nu? Michael, hvad hedder den her kirke? Rubrikskirke. Ja. Skal vi se Mamma Mia? Ja! Mamma Mia, Frederik er meget excited. Den er ikke danser er en voldtægt, mand. Ja! Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Ja, Jan. You with me? With me, homie? Oh boy. Friday night and the lights are low. Looking up for It's always a good time. Jeg er bagstiv. Jeg er bagstiv. Woke up on the right side of the bed. What's up with this Prince song inside my head? Hands up if you're down to get down tonight. 'Cause it's always a good time. Slept in all my clothes like I didn't care. Hopped into a cab, take me anywhere. I'm in if you're down to get down tonight. 'Cause it's always a good time. good morning, good night. I wake up at twilight. It's gonna be alright. We don't even have to try. It's always a good time. Ej, jeg er bagstiv. Ej, jeg er bagstiv. Time.
rigtig godt. Altså, hvis jeg gør sådan der... Ja. Det må du gøre. Hit the road, Jack, Jack. Hit the road, Jack, Jack. Hit the road, Jack, Jack. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. Oh, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Jeg kan ikke lide mit liv mere. Bestemt sæt din nummer. Schwarzwalder-Gift. Schwarzwalder-Gift. Hvis du slikker på en Schwarzwalder-Gift. så er det ligesom at... If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountain should crumble to the sea, I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear. Just as long as you stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. For den røv, den er perfekt, og den sidder som den skal. Du kan få hvad du vil, og du skal hey, så tag det af, jo tag det af. Jo tag det af, jo tag det af. For hun tror på sig selv, hun går ikke rundt og tigger. Den her pige er selv. Så skal vi skide. Ej, skride. And
Never thought I'd feel this way. Er du ked af, at vi skal hjem? Ja. Kom til at savne vin. Ja. Bare alt det her. That I do believe I love you. And if Ej, jeg har lyst til mad. well, then close your eyes and try. Feel the way we do today. And then if you can remember, keep smiling, keep shining. Hvordan har du det? Jeg er sad and mad. Vi skal hjem nu. Vi har haft en fest i aften, jeg brækker os. Det er rigtigt. Ved du hvad jeg gjorde til sidst alle sammen? Jeg skider. Og så vil jeg også lige sige, når vi nu er alle sammen samlet på vegne af lærergruppen, tak for en super studietur. Alt er kørt fuldstændig problemfrit. I har været enormt gode og undtagen Martin. Men det er fantastisk at være sammen med, og vi har haft alt er bare klappet fantastisk. Så jeg håber, I har haft en god tur. Den bedste tur! Sieger und auch für den, der verliert, der Kummer verspürt. Und wenn auch nur einer mich hört, dann sag ich danke für die Lieder, sie sind mein Leben wert. Now with passion in our eyes, there's no way we could disguise secretly. So we take each other's hand, cause we seem to understand. Hey Frede, er du glad for at være i Danmark igen? Ja, fuck, jeg hader at flyve. Er du glad for at være i Danmark igen? Det er super fedt. Har dufter af pølser. Har dufter af pølser. Har du fået pølser? Stine, er du glad for at være i Danmark igen? Det er dejligt. Er I glad for at være i Danmark igen? Kunne jeg da så, mand? Jeg vil gerne sige, de deutsche Schule. Yes! Ja, sådan her. Nerd. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. I love you! I love you!